Hej bloggen. Jeg kan ikke sove. Jeg har fået så sindssygt mange likes, men det er allerede ved at stoppe igen. Nu ligger jeg bare og tænker på, hvordan jeg kan få nogle flere hurtigt. Det kører rundt i hovedet på mig, altså jeg har abstinenser. Men jeg tænker nu, at jeg kan lave en video, hvor jeg bliver truet med at få tæsk af en far, hvis datter jeg snyd i min Justin Bieber konkurrence. Det tror jeg kan give meget godt. Seriøst, det rabler for mig. Vi snakker om det i morgen. Godnat. Hop og lave likes. Seriøst, det var en syg fed idé, jeg fik i nat. Folk skal blive sygt urolige for mig, altså. Folk må ikke sidde tilbage med den følelse af, at de er urolige for mig, fordi så tilkalder de politiet og sådan, det overgår ikke. Og endnu værre, så liker de heller ikke videoen. Det skal være noget mere, at jeg får sat dem på plads, og folk så har lyst til at like for ligesom at give mig et high five, ikke? Kongen, altså, det er så sygt genialt, jeg fatter det ikke. Men hvem fanden kunne tænke sig at spille psykopat i min film, altså? Det skal være en god skuespiller, men det skal også være en, der ligesom folk op som mig, før man gider udstille sig selv sådan, jo. Det må de tænke over. Jeg sidder her og skriver replikker til skuespiller. Hvad så? Er du fucking kylling, mand, hva'? Fucking bak, mand! Fucking mue, mand! Nej, undskyld. Prøv at jeg kan ikke gøre det lige nu, fordi mine børn derovre. Men når jeg kommer hjem, så fucking finder din adresse, mand. Så fucking tager hjem til dig, så fucking smadrer det, mand. Forstår du fucking det, mand? Fuck, jeg sidder og bliver helt bange her selv. Jeg er godt nok overbevisende. Altså det fatter jeg ikke. Så du vil lave en film, hvor du bliver troet. Men du vil gerne selv spille ham, der tror dig. Og så skal jeg bare holde kameraet og lade som om, jeg er dig, der filmer. Ja, lige præcis. Og det er bare for at få likes. Ja, lige præcis. Du er helt væk, G. Du skal fucking bare gøre, hvad jeg siger, forstår du det? Okay. Det er det, jeg siger, jeg er så fucking overbevisende, altså. Film lidt ned, film dine fødder, film. Ja. Prøv at nu hører du kraftigt efter, hvad jeg siger. Min datter, hun har vundet de billetter. Så skulle du fucking have de billetter. Forstår du fucking det? Det er fucking lort for helvede, mand. Det er fucking ulækkert, mand. Forstår du det? Men okay, fint nok. Jeg starter videoen med et uskyldigt klip med mig med cykelhjelm, der slutter sort skærm. Så kommer der et nyt klip, der startede med sort skærm, hvor jeg så spiller psykopat. Og så ligner det one take. Nemt. Selvom det er meget overbevisende skuespil, så tænker jeg lige, at jeg vil sløre ansigtet for en sikkerheds skyld. Ellers kommer det måske ikke til at fungere sygt godt. Og det fungerer heller ikke sygt godt, at vi har præcis samme stemme, så den gør jeg lige lidt dybere. Kongen er ikke helt dum. Så skal den bare eksporteres. Jeg kan også begynde at mærke abstinenserne nu. Så, sådan op. Kom så. Så nu. Fuck en idiot. Jeg håber du er okay, Christian. Psykopat han er. Godt det igen med tæsk. Tænker på dig. Vi er her for dig, Christian. Hvor er det skønt, de bliver så rolige for mig, altså. Vi er fandme ikke det venner, altså. Vi behandler hinanden med respekt. Klaphat, sikke en forfærdelig opførsel. Bliver så ked af at se det her. Bare sig, hvis der er noget, jeg kan gøre for dig, Christian. Tak, min ven. Kan du like mit profilbillede? Fucking smart. 2 fluer med et smæk. 1000 likes. 2000. 3000. Det kører. Fake. Den sletter vi bare lige. Ja, og ham blokerer vi bare lige. Der kom like på profilbilledet. Det er fandme en ægte ven. Det er Christian. Hej bro, det er Torben. Hey. Jeg sidder lige på Facebook og så har set noget, du er blevet troet eller fået et eller andet. Er du okay? Ja, det er bare noget selv lavet, det skal vi ikke tænke på. Hold dog op, Christian, nu må du stoppe. Det er sgu da skide nervøs. Prøv at se her. 160.000 views. Jeg vidste det bare var en fucking god idé, det her. Godt, det ikke er mine børn, der vokser op med sådan en voldelig far. Han skulle da selv have en god gammeldags omgang tæsk, og det vil jeg med glæde selv sørge for. Fucking voldelig idiot. Christian, please afslør hans identitet. Så skal jeg fandme nok flække hans kranie og give ham samme omgang, så han tror dig med. Mig kan du regne med, Christian. Retfærdighed skal der til. Han lyder 100% lige så truende og voldelig som psykopaten. Så afslører vi da lige hans identitet. Retfærdighed skal der til, min ven. Justin Bieber konkurrencen var så åbenlyst fake. Man skal fandme være dum og naiv for at tro på det, og generelt tro på noget som helst, du lægger op. Det er psykopaten i den film til siden, han ikke fanget. Godtroende idiot. Håber du er okay, Christian. Kuk. Jeg havde godt nok ingen respekt for dig, da du snød Justin Bieber-fansene. Men efter det her er jeg på din side. Det er sgu synd for dig. Du har min støtte. Fuck, det er fuldstændig galt træk. Jeg må lægge den video op, så man lige de sidste her, der så på min side. Så mister jeg selvfølgelig alle sammen respekten for mig igen, når jeg lægger den her video op og viser det hele var fake. Og udstiller alle deres navn. Det er måske lidt dumt.